Jeg har fået lov til at montere sådan en LPS'er, som gør, at man kan både bruge 12 volt og 230 volt ud og ind i en tømmerbil. Med sættet hører en fjernbetjening. Og hernede i der har vi et beslag til montering af den. Der ligger lidt. Der er også en ekstra kasse nede i med tilbehør. Lige den væk. Sådan ser den ud. Hvis vi lige prøver at kigge bag på den en gang med hensyn til tilslutning, så kan vi se her, at der er noget, der hedder DCN. Det er det, at du sætter din plus på direkte fra batteriet. Og minus selvfølgelig herover direkte fra batteriet. Så hernede så har vi en C1. Det er direkte fra tænding eller D+. Herover har vi en, der hedder Remote. Det er der, du tilslutter din fjernbetjening. Som et tilkøb kan man købe noget, der hedder en Supercharger. Som ser sådan her ud. Den kan monteres på biler, hvor man har en generator, der lader som minimum 150 ampere. Og det gør, at man går fra 45 amperes ladning til 90 amperes ladning. Med til sættet er der en kasse med ledninger, hvor vi har signalkabel med mini- og mikrosikring til D+ eller tænding gennem 15. Udover det så er der 5 meter pluskabel, 5 meter stælkabel. Der er en sikringsholder med en 60 amperes sikring. Vi har 2 gummigennemføringer i tilfælde af, at det skal trækkes igennem en væg. Og så har vi 2,5 meter pluskabel til 12 volt output og 2,5 meter stælkabel til 12 volt output. Med hensyn til montering, der har man på langt de fleste varebiler batteriet monteret ind under førersædet, hvilket gør monteringen en del nemmere. I dette tilfælde der sidder batteriet i motorrummet, så vi er tvunget til at trække kablerne ud igennem brandvæggen. Så blev vi færdige med at montere LPS'en, så nu er det tid til at kontrollere, om det hele virker som det skal. Vi kan prøve med at starte bilen. Så starter LPS'en op af sig selv. Og viser ladningen på batteriet. Når lyden er der, så kan du se, der er 97% opladet, og der mangler 6 minutter før den er på 100%. Så kan vi prøve at slukke den. Og så lukker den ned af sig selv. Vi kan også tænde den manuelt på 230. Kan vi se. Batteriet er tilbage. Kan vi lige prøve at sætte en varmepistol på. Og tænde op for den på max. Så kan vi se, så går den over og viser, at du kan køre med varmepistolen ved det her niveau i 55 minutter. Og hvis vi sætter den lidt ned i niveau, så går den over, at vi kan køre 2 timer på dette niveau. Og når vi så slukker for den helt. Til sidst vil jeg lige vise jer fjernbetjeningen eller remoten, vi har sæt den her om bag i.
hvor du har mulighed for at tænde LPS'en på 230 volt. Så vi gør der. Du har også mulighed for at tænde den på 12 volt. Knappen ved siden af. Hernede i bunden der har vi 5 grønne dioder, som indikerer batteristatusen. Som vi kan se lige nu, der er batteri på 100%. Du har også muligheden for at bruge en jumpstart-funktion, som er knappen her, som kan bruges i tilfælde af, at bilens batteri er løbet tør for strøm. Kan du trykke på den, og så vil LPS'en lade på bilens batteri, og så vil du kunne starte efter 5 minutter. Til sidst så har vi 3 dioder til indladningen øverst, 230 volt, 12 volt og 12 volts boost. Og vi kan jo lige prøve at starte bilen en gang. Så kan vi se, at den tænder op på indladningen under 12 volt. Så kan vi lige slukke igen. Har man tændt for 230 volt, og man ikke har noget forbrug på i en time, så vil LPS'en automatisk lukke ned.